Velkommen til det andet del af dette foredragprogram, hvad I nu foretrækker at kalde det. Det handler om et meget kontroversielt, men også afgørende vigtigt emne. I hvert fald for mit vedkommende, jeg ved det ikke med jer. Men for mit vedkommende, så handler det om denne sindsbehandling, denne sindsforvandling, som er afgørende nødvendig. Vi lever i en verden, vi lever i en generation, vi lever i en tid, hvor vores sind, aldrig menneskehedens sind generelt, men også hver enkelt individ, aldrig nogensinde har været udsat for så mange angreb, og det er et kontrolleret angreb. Angreb, som kommer fra mange forskellige retninger, men har et fælles nævner. En fælles nævner, som ikke er genkendt af særlig mange mennesker. En fælles nævner, som er svært gennemskueligt, fordi netop det kommer fra så mange forskellige retninger. Dette angreb, et angreb, som ikke kan ses umiddelbart, med mindre man har en speciel klarsyn. Som jeg nævnte tidligere, så er sindskontrol defineret, vi læste tidligere, som enhver proces, der underminerer menneskets egen frivillige. Og der er mennesker i dag, som enten ikke ønsker at have en frivillige, og det demonstrerer man gennem sin attitude, sin opførsel, sine valg, eller der er også andre mennesker, som ikke ønsker, at andre mennesker skal have en frivillige. Så denne proces, der giver andre mulighed for at kontrollere dine og mine overbevisninger og handlinger mod egne interesse, bedste interesse. Jeg nævnte også sidst, at alle har været underlagt forskellige grader af tankekontrol på et eller andet tidspunkt. Så selvom vi ikke er klar over det, så er vi fra fødslen af underlagt et eller andet form for tankekontrol. Og jeg vil fortsætte med nogle punkter, som nogle bibelske principper, som er vigtige for os, i hvert fald hvis vi tilkendegiver at være kristne og bibeltro kristne, at kunne fordybe os i og at kunne følge i vores liv. Så velkommen her til Light Channel TV. Det er sabbat. Det er ikke kun lørdag, men for dem, som holder Guds lov, som holder sig til Bibelen, så er det sabbat den 7. dag. Velkommen her til Light Channel TV. Det handler i sidste ende, denne her sindsforvandling, denne her det, som Bibelen bruger som udtryk, omvendelsen, det handler med andre ord om en afprogrammeringsteknik. Og det næste punkt, som jeg har på programmet her, er, at hvis Satan kan få dig til at tro på en løgn, så kan han begynde at arbejde i dit liv for at føre dig ind i synd og ødelægge dig. Så har det med i tanker, når vi kommer til at gennemgå nogle af de her punkter. Egentlig så ønsker jeg ikke at gå for meget i dybden. Hver eneste punkt kunne man sikkert fordybe, uddybe til et større studie omkring det her. Men det er punkter, som jeg ønsker, i hvert fald undervisningsmæssigt, at noget af det, vi kan huske i denne her store strid, i denne her store kamp. Og senere i programmet, når vi kommer så langt, hvis der er tid, vi er forsinket på vores livestream i dag, så vil jeg vise en videoklip fra en person, som faktisk afslører, hvad det her også handler om, set fra sit med verdens øjne. Men hvis du er en bibeltro kristen, og hvis du ønsker at følge Gud i alle dine gøremål, så ved du også samtidig, at jo mere du forsøger, jo mere du anstrenger dig, jo tættere vi kommer på Gud, jo mere intensiverer Satans kamp for at fjerne os fra Gud, for at fjerne vores opmærksomhed fra Gud, for at i sidste ende kontrollere vores sind, for at kunne tage
overtager kontrollen med vores tid, fordi det, vi bruger vores tid på, er med til at præge vores sind, er med til at præge vores liv, er med til at præge vores handlingsmønstre, som stammer fra vores kontrolmekanisme. Så derfor ønsker Satan at kontrollere vores tænkning, så han kan kontrollere vores handlinger. Jeg håber, det er noget, vi alle sammen kan genkende det her, og det er ikke noget abstrakt, eller det er ikke noget nyt for bibeltro, selvtænkende mennesker, at det er sådan, det foregår dagligt. Og nummer to, at Satan bruger ikke sin tid på perifære ting, han koncentrerer sig om sit mål, at kontrollere, hvad du tror, det vil sige din virkelighed. Og lad os slå op nogle af de her bibeltekster. Vi har 2. Korintherbrev, kapitel 10, vers 3-5. Jeg tror også, vi læste den sidste gang, men det skader ikke, tværtimod. 2. Korintherbrev, kapitel 10, vers 3-5. Ja, kapitel 10. Der står her, jeg skal lige finde den. For selvom vi færdes som mennesker, fører vi ikke kamp på værtslig vis. Vores stridsvåben er ikke kødelige, men i Gud er de mægtige til at rive ned fæstningsværk, står der her i den norske King James. Derfor må vi anvende de våben, vi får blandt andet i Filipperbrevet kapitel 4, vers 8. Hvis vi slår op til Filipperbrevet, kapitel 4, vers 8. Det var ikke Filemon. Den kommer her lige om lidt. For øvrige søstre, søskende, det som er sandt, det som er ærværd, det som er retfærdigt, det som er rent, det som er værd at elske, de ting, som der tales vel om, det som er et ærbart liv, og om det er noget, er værd at blive rost, så læg jeg alt dette på sine. Så hvis tanken ikke er sand, og vi skal selv undersøge med en ekstern standard, om vores tanker er sand, så lad den ikke komme i dit sind. Årsprogenes kapitel 23, vers 7 betyder, at for som han tænker i sig selv, således er han. Og lægen siger, du er, hvad du spiser, men Bibelen siger, du er, hvad du tænker. Og vi må altid huske, at Satan kender vores sinds enorme kraft, og han forsøger at fange det for os selv. Så her kommer der nogle af de her våben, som bliver beskrevet i Bibelen. Og de her våben vil jeg sætte måske for nogles vedkommende lidt for meget fokus på, men faktisk det er Bibelen, der sætter fokus på det. Igen og igen, Bibelen, Gud har sørget for, at vi bliver gjort bekendt med fjendens måde at handle på de angrebsmetoder, de våben, han bruger. Og en af disse våben er løgne. Men løgne er ikke noget, som vi generelt som mennesker er i stand til at genkende, medmindre vi er bevæbnet. Satan kom til Eva, ved vi, som denne her slange, som et bedrager, og brugte visse sindsprogrammeringsteknikker for at få Eva til at tro på hans løgne. Igen satte spørgsmålstegn ved Guds ord. Så her har vi denne programmeringsteknik. Spørgsmålstegn med denne moralske kodeks, som Gud har stiftet fra tidernes begyndelse. Faktisk har Gud sagt. Så igen sætter tvivl. Han benægter ikke, om Gud havde talt. Han satte bare spørgsmålstegn ved, om Gud virkelig har sagt det. Det kunne jo være, at Eva har misforstået det. B. Satan foreslår, du skylder dig selv at genoverveje, hvad Gud sagde. Måske har du misforstået, hvad han sagde. Og C. Satan satte også spørgsmålstegn ved, om Gud er god eller ej. Han var underforstået. Hvis Gud var god mod dig, virkelig elsker dig, ville han så holde noget godt for dig.
Han fornægtede faktisk Guds ord. Fordi Gud sagde, du vil dø. Men han siger nej, faktisk ikke. Du skal bestemt ikke dø. Så der er kun et kort skridt for at sætte spørgsmålstegn ved Guds ord til at fornægte Guds ord. Hvis Eva bare ikke havde lyttet til disse ord, så ville hun aldrig være faldet i fælden med at benægte Guds sandhed. Igen her, det er afgørende vigtigt, at vi kan genkende. Han erstattede sandheden med sin egen programmeringsteknik, sin egen løgn. Han ønskede, at Eva skulle føle, at hun ved at tage frugten ville blive som Gud. De var allerede skabt i Guds billede, men Satan fristede dem med endnu et stort privilegium. At blive som Gud. Og det er det, som jeg har skrevet her i parentes, transhumanisme. Det er det, som den verden, som du og jeg lever i dag, den er såkaldte elite, andre kalder dem globalister, jeg kalder dem Satans agentur, det er det, Bibelen kalder dem. Alle mennesker i bund og grund, og det er ikke nogen specifik, jeg tænker på, men alle de mennesker, som på et eller andet niveau, alle individer, alle agenturer, arbejder for eller imod Guds plan, imod Guds billeder, imod Guds skaberværk, må være klart og tydeligt, at de hører ikke Gud til. Alle mekanismer, alle policies, alle programmer, som arbejder på at fjerne skridt for skridt Guds billeder fra menneskeheden, er og må være per definition, per Bibelens definition, imod Guds skaberværk. Det var denne ambition, som Lucifer selv havde stræbt efter. Vi har det fra blandt andet disse bibelvers fra Esajas kapitel 14, at Satan, som var et skabt væsen, ønskede at blive tilbedt og tjent som skaberen. Så det har en naturlig, hvis man kan kalde det naturligt for os mange gange, når vi bruger udtrykket naturligt, så er det noget normalt, eller så er det noget okay, det er i orden, fordi det er naturligt. Men det er ikke altid godt, hvis det er naturligt. For eksempel den syndige natur. Det er ikke godt at have en syndig natur, som er blevet en naturlig del af os. Så det var blevet en naturlig forløb, proces i Lucifer, som blev Satan, at ønske i det øjeblik, man træder tilbage, man træder væk fra Guds nærvær, fra Guds lov, fra Guds kærlighed, fra Guds retfærdighed, fra det univers, som Gud har skabt selv og har ønsket, at den skulle kunne fungere perfekt inden for disse rammer, så kommer Lucifer, så kommer Satan, alle hans agenter og siger nej, det er ikke sådan, det skal være. Vi ønsker, at det skal være anderledes. Det er egentlig det, som Satans løgne går ud på. Noget, som vi også må og skal huske, det er, at Gud fuldbyrder sin vilje på jorden gennem sandhed. Hvormed Satan opnår sine hensigter på jorden gennem løgne. Så derfor står vi i denne strid, vi står midt i denne kamp. Vi er ikke kun aktører, vi er ikke kun tilskuer i denne kamp, men vi er målet. Vi er en del af målet i denne kamp. På den ene side er Guds karakter det overordnede mål i denne store universelle strid, kamp, krig, kald det hvad du vil, som foregår her på denne planet. Men faktisk så er du og jeg den ultimative mål for Satan og hans agentur her på jorden. Og en af de bedste måder, hvormed han kan få kontrol over dig, han kan få kontrol over menneskeheden, det er selvfølgelig via vores sind. Og dermed foregår kampen mellem at sløre, at afspore, i det hele taget, at forvanske denne umiddelbare universelle sandhed, som er blevet forudbestemt, foruddefineret med halve sandheder med løgne, som er gemt under et skalkeskjul. For eksempel det, som vi har set de sidste 2 år, sundhed
er en af de største skalkeskjul, som er blevet brugt af Satans agentur i dag, fordi de fleste mennesker, nok alle mennesker, ønsker selvfølgelig sundhed og betragter sundhed som noget vigtigt, som noget positivt, i hvert fald de fleste mennesker, som noget godt. Så det er et fantastisk godt gemt skalkeskjul at gemme sine planer og sine løgne under noget, som tilsyneladende ser ud som om, at det er godt. Så hvad med Guds sandhed? Når Guds børn vælger bevidst at tro på Guds sandhed, så kan Guds ånd virke i kraft i det liv, for Helligånden er sandhedens ånd. Og det læser vi i Johannes kapitel 16, vers 13. Så her igen, kære venner, vi har nogle gudgivende mekanismer, som virker i vores liv bevist gennem vores frivillige, gennem vores sin. Det er mekanismer, som ikke kun er noget, som er esoterisk, som ligger over i forestillingsverdenen, eller måske i fantasiens verden. Nej, det er noget, som vi hver især håndgribeligt kan føle, kan mærke i vores liv. For Kristus sagde selv, I skal kende sandheden, og sandheden skal sætte jer fri. I Johannes evangeliet, kapitel 8, vers 32. Fordi han er vejen, sandheden og livet, og Gud er al sandhedsgud, og det modsatte er forføriske ånder og dæmoners doktriner, som udbredes af dæmoner og deres agenter, som søger at kontrollere, hvad menneskerne tror. 1. Timotheus kapitel 4, vers 1. Så vi må gøre os klart dagligt i vores liv, at Gud har advaret menneskeheden gennem tiderne. Disse sandheder, specifikt disse sandheder, er specifikt i min forståelse for den sidste generation. Det har også været sandt og vigtigt for tidligere generationer. Men fordi vi lever i den generation, som er så nært Kristi ankomme, med de forudgående begivenheder, som vi burde være klar over, hvad det så indebærer, disse begivenheder, så er det afgørende vigtigt, at vi gør os klart og er parate, er trænet til denne her kamp. Som Guds soldater, som Guds vægter, har vi aldrig nogensinde haft brug for en så stor våbenarsenal, som vi har brug for nu. Jeg har her en citat, som jeg ønsker at læse fra bogen Sin karakter og personlighed. Den kommer ikke på skærmen, den kom i tanke efter jeg har lavet præsentation, og det er kapitel 4, hvor denne skribent, Ellen White, skriver i kapitel 4, det handler om åndelig indflydelse og sindet. Sand og ubesmittet religion er ikke en følelse, står der, men er at gøre gerningerne i barmhjertighed og kærlighed. Og denne religion er nødvendig for sundhed og lykke. Sundhed og lykke. Kan I se det stik modsatte af det, som bliver præsenteret i dag i verden, som værende sundhed og det, som egentlig Gud gennem profetiens ånd præsenterer os for? Den går ind i det forurenede sjælestempel og driver de syndige, ubudne gæster, det er dæmonerne, der taler om her, ud med en svøbe. Når tronen indtages, helliger den alle med sin tilstedeværelse, oplyser hjertet med klare stråler fra retfærdighedens sol. Den åbner sjælens vindue ud mod himlen og lader solskinnet fra Guds kærlighed komme ind. Med dette sollys kommer sindsro og sjælsfattelse ind. Fysisk, mental og moralsk styrke vil øges, fordi himlens atmosfære fylder sjælen som en levende og aktiv medhjælper. Fordi Kristus er formet inden i herlighedens håb. Igen og igen bliver vi mindet om, vi får fortalt her, den totale afhængighed mellem sin, krop og sjæl. De her tre elementer, som mennesket består af ifølge Bibelen, er dybt og totalt afhængige af hinanden.
Det er Satans bedrag, og det er Satans løgn at skille dem fra hinanden. Det er også Satans bedrag, når han bruger de her forskellige sindskontrolteknikker, som vi kommer til at høre lidt om lidt, for at kunne manipulere dig og mig og menneskeheden. Hvad med løgne? I denne afprogrammeringsteknik, igen, hvor Gud fuldbyrder sin vilje på jorden gennem sandhed, så opnår Satan sine hensigter med løgne. For når en person tror på en løgn, så går Satan på arbejde i det liv. For han er en løgner, løgnens fader, bliver Satan kaldt i Johannes kapitel 8, vers 44. Men hvor derimod tro på Guds sandhed vil føre til sejre, og hvor tro på løgne fører til nederlag. Og vi må huske, kære venner, gang på gang, at Satan vil aldrig nogensinde reklamere, hey, det her er faktisk en løgn, så det er fuldstændig op til dig, hvad du, om du tror på det eller ej. Nej, for han er slangen, bedrageren, han maskerer altid sine løgne faktisk som Guds sandhed. Sundhed er en del af vores væsen, er en del af menneskeheden, og derfor, hvis jeg må bruge det igen som eksempel, Satan har maskeret sine planer under denne sandhed, som sundhed er. Bibelen fortæller os yderligere, at Satan er en falsk mønter, en efterligner. Derfor, ikke overraskende, så vil der også være falske kristne. Som far blandt falske brødre, Paulus advarer menigheden i Korinth, med tanke også på de senere generationer efter menigheden i Korinth, som vi læser 2. Korintherbrev kapitel 11, vers 26. For ukrudtet er den åndes sønder, siger Jesus i Matteus evangeliet kapitel 13, vers 38. Derfor vil vi finde et forfalsket evangelium. Vi vil finde falske forkyndere af evangeliet. Vi vil også få at vide og forkynde en forfalsket retfærdighed. Og igen, er vi vågne omkring, hvad der foregår i vores verden i dag, så vil vi få præsenteret en såkaldt retfærdighed. Men igen, det er en af Guds sandheder, nej, tvær og oveni, er faktisk en af Guds karakter egenskaber. Retfærdighed stammer alene, ægte retfærdighed, må jeg tilføje, stammer alene fra Gud, der er en del af hans karakter, og det er blevet tvistet og misbrugt og forvandlet til noget helt andet i den verden, vi lever i i dag. Så hvis vi ikke kender den ægte retfærdighed, som kun stammer fra Gud, så vil vi ikke være i stand til at kunne genkende den falske retfærdighed, som bliver præsenteret og påduttet af Satans agentur over os i verden. Der findes også en forfalsket kirke, Åbenbaring kapitel 2, vers 9. Der findes også denne falske kirke, som har falske doktriner. Igen, det her er kun bullet points, som jeg trækker frem, fordi det er faktisk emner hver for sig. Hvem er den falske kirke? Igen. Alt dette vil ende med, at den falske Kristus kommer eller viser sig denne antikrist, og de fleste, må jeg desværre konkludere, vil slet ikke kunne se forskellen, for han vil kræve tilbedelse og tjeneste for hele verden. Så det har konsekvenser, det har alvorlige konsekvenser, og det har evige konsekvenser, hvis vi ikke er i stand til at tage imod denne sindsbehandling, som Gud har tilbudt, hvis vi ikke er villige til at lade os blive deprogrammeret, afprogrammeret og omprogrammeret i Guds billeder tilbage igen til det skabte, så er vi faktisk i den store risikogruppe. Vi er faktisk, hvis jeg må bruge det udtryk, som er nok, jeg tror, jeg lader være at bruge det udtryk, fordi det skaber andre associationer. Hvad med vigtigheden af din tænkning?
Vores tænkning er grundlaget for vores valg, holdninger og følelser. Vi er ikke skabt som robotter. Den transhumanistiske agenda, som verdens store såkaldte institutioner, som har bemyndiget sig selv til at pådutte og tvinge menneskeheden en transhumanistisk, satanisk koncept og agenda, forstår helt anderledes det her med valg, frivillige. Vi har tidligere set her på Light Channel, og I har sikkert fulgt med i andre forskellige videoklips, hvor vi ser klart og tydeligt den agenda, som verdens store institutioner forsøger at pådutte menneskeheden. Fordi i sidste ende, vores holdninger er faktisk det, som vil trigge vores beslutningsprocesser. Og disse beslutningsprocesser er afgørende ikke for vores liv, ikke kun her på jorden, men så sandelig også for det evige liv. Også når vi taler, når vi kommer i en kontekst af dyrets mærke, en kontekst af en trængselstid, en endetids kontekst, hvor vi vil være tvunget, om vi vil eller ej, til at træffe afgørende beslutninger, som vil koste os måske alt, og det vil koste os alt, hvad vi ejer, vil koste os job, vil måske koste os dyrt, familie, venner, som vil vende os ryggen. Det vil koste os dyrt, kære venner, alt, hvad vi forestiller os her på jorden, og måske mere til, hvis vi vælger at følge Jesus. Fordi vi på forhånd er blevet trænet, er blevet afprogrammeret og omprogrammeret tilbage igen til Guds billeder, og vi har denne håb, vi har denne forvisning, vi har denne overbevisning, at i sidste ende, så ved vi, at Gud holder sit ord, fordi vi kender Gud personligt og dagligt. Har vi erfaret Gud, at Gud er den, han er, og den, han altid har sagt er, og vil være trofast fra evighedernes evigheder, og han vil holde sit ord. Så hvad med vigtigheden af din tænkning? Så vi bliver i karakter, hvad vi er, hvad vi tænker. Det har vi læst Filipperbrevet kapitel 4, vers 8. Alle de falske ting, Satan bruger, kan kun have indflydelse, magt eller kontrol i vores liv, fordi vi i tankeprocessen omfavner det. Der er forvirrende, syndig, anti-Gud, anti-bibelsk og forkert. Hvem har og hvad har kontrol over din tænkning? I hvilken grad tror I, Guds tanker gennemsyrer hans ord, dit sind og hans hjerte? Kære venner, i sidste ende, så er hensigten at gøre dig og alle mennesker uvidende om Guds vilje. Den universelle Guds vilje, men også Guds vilje med dit og mit liv. Så derfor angriber fjenden med hans agentur Guds ord, Guds principper, fordi Guds ord åbenbarer Guds vilje. Og et angreb på Guds ord er også, når vi slet ikke har lysten til at læse Guds ord, Bibelen. Når vi kun bruger måske 3-5 minutter om dagen, hvis vi i det hele taget bruger de her 3-5 minutter. Fordi vores arbejde eller alt muligt andet kommer før det. Så det er faktisk ikke noget, vi egentlig kan trække på skulderen og sige, ja, jeg indhenter det nok på sabbaten, eller hvis du ikke er sabbatsholder, eller om søndagen i kirken. Det er ikke sådan, det fungerer, kære venner. Fordi det er ikke det, vi fylder på kun 1-2 timer en gang om ugen, der skal give os denne kristne, denne åndelige kamprustning til at kunne komme igennem denne sidste endetidskrig. Det er ikke det. Det er ikke sådan, det fungerer. Vi har så mange bibeltekster, der opfordrer, udfordrer os til at forstå det her. For bortset fra Guds ord, så har vi ingen sikker forståelse af Guds vilje, som er Guds udtrykkelige hensigt med vores daglige liv.
Så tilbage til det, jeg nævnte tidligere i den forrige slide igen. Hvem har kontrol over din tænkning? Hvis du tror, at du selv er i stand til at kontrollere din tænkning, så må jeg desværre enten skuffe dig eller provokere dig og sige, det har du ikke. Vi har ikke kontrol over vores tænkning. Der er to magter. Den ene magt ønsker og har gjort det til en stor grad. Den anden magt vil gerne have kontrol over vores tænkning, og det er Gud, jeg tænker på. Men han ønsker, at vi skal give adgangen frivilligt. Så prøv at følge med i den næste videoklip. Den er egentlig på cirka 5-6 minutter. Det er ikke sikkert, at jeg vil afspille den i sin fulde. I hvert fald noget af det i starten. Det er en videoklip, som blev optaget her i starten af 2022. Og velkomne fortæller selv, hvem han er i videoklippen. Der er automatiske danske undertekster på det meste af videoen. Noget af det er, videoen er på engelsk. Så prøv at følge med så godt du kan, hvis du ikke forstår engelsk. Fordi det handler faktisk om os alle sammen. Det er ikke specifikt til en bestemt målgruppe, unge eller middelalder eller gamle eller engelsktalende osv. Det handler faktisk om de agendaer, som er i verden i dag, som er målrettet på at manipulere vores sind og vores frivillige. Og her kommer den. I want you to imagine walking into a room, control room with a bunch of people, 100 people hunched over at desks with little dials, and that control room will shape the thoughts and feelings of a billion people. I was a design ethicist at Google, where I studied how do you ethically steer people's thoughts. This might sound like science fiction, but this actually exists right now today. This might sound like science fiction, but this actually exists right now today. I know because I used to be in one of those control rooms. I was a design ethicist at Google, where I studied how do you ethically steer people's thoughts. Because what we don't talk about is a handful of people working at a handful of technology companies, through their choices, will steer what a billion people are thinking today. Because when you pull out your phone and they design how this works or what's on the feed, it's scheduling little blocks of time in our minds. If you see a notification, it schedules you to have thoughts that maybe you didn't intend to have. If you swipe over that notification, it schedules you into spending a little bit of time getting sucked into something that maybe you didn't intend to get sucked into. When we talk about technology, we tend to talk about it as this blue sky opportunity. It could go any direction. And I want to get serious for a moment and tell you why it's going in a very specific direction. Because it's not evolving randomly. There's a hidden goal driving the direction of all of the technology we make. And that goal is the race for our attention. And the best way to get people's attention is to know how someone's mind works. And there's a whole bunch of persuasive techniques that I learned in college at a lab called the Persuasive Technology Lab to get people's attention. A simple example is YouTube. YouTube wants to maximize how much time you spend. And so what do? They autoplay the next video. And let's say that works really well. They're getting a little bit more of people's time. Well, if you're Netflix, you look at that and say, well, that's shrinking my market share, so I'm going to autoplay the next episode. But then if you're Facebook, you say, well, no, that's shrinking all of my market share, so now I have to autoplay all the videos in the newsfeed before waiting for you to click play. So the internet is not evolving at random. The reason it feels like it's sucking us in the way it is because of this race for attention. We know where this is going. Technology is not neutral. Well, I think it's really interesting. It's like one way to see this is if you're just Facebook, YouTube, for example, you want to always show the more interesting next video. You want to be better and better at suggesting that next video. But even if you could propose the perfect next video that everyone would want to watch, it would just be better and better at keeping you hooked on the screen. So what's missing in that equation is figuring out
what our boundaries would be, right? You would want YouTube to know something about, say, falling asleep. The CEO of Netflix recently said that our biggest competitors are Facebook, YouTube, and sleep, right? And so what we need to recognize is that the human architecture is limited and that we have certain boundaries or dimensions of our lives that we want to be honored and respected, and technology can help. Kære venner, jeg håber ikke, at du trækker på skulderen og ignorerer det her, for målet er dit sind, og hans våben er løgn. Vi er blevet advaret i løbet af de sidste 6.000 år. Satan har multi-10.000 doble sofistikeret hans våben, hans teknikker, hans metodologier. Hvis du tror, at du kan forsvare dig selv, hvis du tror, at du er okay, hvis du tror, at det er i orden, det du gør i dag, så burde du tage det kraftigt til genovervejelse, fordi dit sind er målet. Vi bliver 24-7, 7 dage om ugen, 365 dage konstant forsøgt bombarderet, som der bliver sagt her, er en af deres største konkurrenter, det er faktisk søvn. Tror du, du kan stå mål på de her angreb? Tror du, du kan gemme dig i din måske lille verden, og fordi vi har et eller andet fornemmelse, at vi hører Gud til, at vi er også automatisk beskyttet?
Fordi det er ikke sådan, det foregår, når jeg læser Bibelen, når jeg studerer Bibelen, når jeg ser de her afsløringer, som gang på gang Gud gør, har gjort gennem Bibelen, og specifikt igen for den sidste generation, så er min klar overbevisning, at vi kan ikke påberåbe os våbenhvile på denne her side af historien og fortsætte med vores liv, som vi tror, det er okay. For vi skal være i konstant beredskab. Det er det, vi bliver opfordret. Også specielt for dem af jer og os, som er blevet kaldt til at stå på vagtposterne. Men alle, som ønsker at høre Gud til, er faktisk også blevet kaldt til at være Guds soldater. Og en soldat, som går i krig uden noget som helst træning eller våben, er død på forhånd. Så jeg vil foreslå, at man enten melder sig ud af krigen med de konsekvenser, det endnu bærer, hvis man ikke er villig til at lade sig blive trænet og tage imod disse våben, som Gud har gjort tilgængelige for os. Fordi krigen er vundet, uden tvivl. Men vi er stadigvæk midt i kampen. Vi ved, hvem der i sidste ende vil vinde krigen. Men vi, du og jeg, er stadigvæk i kampen som Guds soldater og som Guds vægtere. Hensigten er at gøre dig og alle uvidende om Guds vilje. Og Guds vilje er, at vi alle sammen skal forstå hans vilje. Han ønsker, at forståelsen af hans vilje skal fylde os og kontrollere vores sind. Han ønsker, at hans vilje skal være vores glæde. Hans vilje er ikke alvorlig pligt, men at kende og gøre hans vilje burde det bringe os stor glæde. Derfor må vi stå fuldkomne og fuldt sikre på Guds vilje. Hvor derimod Satan ønsker at afskrække os fra Guds vilje. Alle disse mekanismer, alle disse teknologier, som bliver misbrugt, for mange af disse teknologier, jeg har selv været med til nogle af disse teknologier, jeg er selv uddannet og har arbejdet i mange år inden for de her forskellige brancher, og det er jo fantastiske teknologier, og mange gange har jeg tænkt på, tænk hvis disse mennesker var kontrolleret og styret af Gud. Tænk hvis disse mennesker lod Gud styre disse teknologier. Sikke en fantastisk verden det kunne have været. Sikke en fantastisk sundhed kunne menneskeheden have haft, hvis man brugte mange af de teknologier, som man har inden for sundhedsverdenen, faktisk til sundhed, og ikke til at bringe mere sygdom og afhængighed af farmaindustrien. Satan ønsker, at vi skal være uvidende om Guds vilje. Han ønsker at berøve os alle de herlige velsignelser, som Gud har planlagt for dit liv, og især de ting, der allerede er vores. Han arbejder ihærdigt for at få os til at træffe dårlige beslutninger, blive involveret i syndig praksis, tænke forkerte tanker, holde fast i løgne i stedet for sandhed og opbygge den forkerte slags liv. Og dermed vil vi via vores dårlige eksempel opmuntre andre til at gå galt i byen via vores indflydelse. Og tragiske konsekvenser, kære venner, finder sted, når folk er uden for Guds vilje. Specielt er de kristne, der er uvidende, slet ikke søger Guds vilje med deres liv, eller stedigt ulydige, vil miste deres nydelse af Guds fred og magt i deres liv. For det er noget, som er helt håndgribeligt, og det kan jeg kun fortælle af min egen erfaring. Når man kender Guds vilje, når man følger Guds vilje med ens liv, så får man Guds fred. Og det er Guds velsignelse, men det er også Guds tegn, og det er den konsekvens, som finder sted. Det er det, som man kan kalde i Guds univers, i Guds skaberværk, den naturlige konsekvens af at følge Guds vilje. At følge denne her fantastiske fred, men også den magt, som Gud giver os, Guds soldater, gennem hans våben til at sejre i sidste ende, at kunne gå igennem krigen, selvom
ligesom i enhver krig, der vil være sårede, der vil være døde, der vil være store tab. Men hvad er det at sammenligne i forhold til den store sejre, som vi ved kan og vil vente på os i sidste ende? Så overvej derfor, kære venner, Kristi forsvar. For de våben, som Kristus brugte, da han stod over for Satan, var hans ord, kan vi stå uden. Vor Herre brugte ikke sin guddommelige kraft til at svare eller besejre Satan. Det kunne han have gjort. Han brugte de samme våben, som han har gjort tilgængelige for os i dag. Og det er Guds magtfulde ord. Jesus blev ledt af ånden, fyldt af ånden og kontrolleret af ånden. Vi skal også fyldes med Helligånden og ledes af ånden, som Bibelen formaner os og Jesus selv. Så disse våben er ikke noget, som vi bare skal huske udenad. Disse våben er ikke noget, som vi skal bare vide, at de er der, at de er gjort tilgængelige, hvis vi har brug for dem. For jeg tror, det er min overbevisning, at hvis vi er så forblindet, og vi er slet ikke klar over, at vi er midt i en krig, vi er midt i en kamp, at hver især, du og jeg, er blevet stillet over for et ansvar, at vi er enten vægter eller Guds soldater, hvor vi alle især må kæmpe på forskellige områder, og ikke kun i vores eget liv, og ikke kun kigge indad, men Gud har sat os i denne verden som lysets soldater. Og det bærer med sig en stor byrde. Det kan jeg kun tale for mit eget vedkommende, men det bærer også med sig en stor velsignelse. Men så sandelig også et stort ansvar. Så jeg ved det ikke med jer, hvordan I føler, hvordan I har det med at bære dette ansvar. For vi kan ikke bære den alene. Et ansvar for andre menneskes frelse. Så hvis vi skal have denne sejr over Satans anordninger, hvis vi skal vinde krigen, så vi må kende Guds ord. Og her kommer, kære venner, klokkeklart med store bogstaver, nogle af disse vigtige våben, som vi må være i besiddelse, hvis vi ønsker at vinde denne krig. For Guds ord er åndens sværd. Og Helligånden vil sætte os i stand til at kunne svinge dette sværd effektivt. På hvilken som helst tidspunkt, uanset hvor vi befinder os, uanset hvornår Satan angriber os, så vil vi, hvis vi har Guds ord i vores sind, det som kontrollerer den standard, det software, der kontrollerer vores sind, så vil vi være i stand til at kunne svinge det effektivt, som netop Paulus forklarer. Nok med andre ord i Efeserbrevet kapitel 6, vers 10-18. Så hvis du og jeg ønsker at besejre Satan, punkt B, så må vi stole på Guds ord 100%. Og vi kan ikke stole på noget, vi ikke kender til. Vi ikke har lært, vi ikke har læst, vi ikke har erfaring med. For ingen af os behøver at være uvidende om Guds ord. Vi kan tage os tid til at læse det, meditere over det, studere det og derefter anvende det i vores daglige liv. Det kan ikke klares, som sagt, på 3 minutter. Det skal tage den tid, det tager. Nummer 2. Vi må lære Guds ord uden ad. Og her er også en tabt kunst. Kristus havde ikke en bibel med sig, men citerede 3 gange fra den 5. Mosebog, da han svarede Satan. Det var for hans hukommelse. Både børn og voksne har brug for at lære Guds ord udenad i endnu større omfang end børn. Det er en våben, som vi må have med os. I hvert fald vigtige tekster, specifikke tekster, som vi ved har en afgørende betydning for vores liv. Der er mange grunde, og vi har nævnt kun 2, måske i dag, overordnede grunde til, at Satan bedrager
og ønske at bedrage menneskeheden. Vi har set på nogle af disse formål for at påvirke og overtage vores sind, og dermed kontrollen med menneskeheden. Lad os kaste et blik på nogle af de sidste våben, inden vi slutter dette program i dag. Vi må meditere over Guds ord. Så først læse, huske den, meditere over den. Og her tænker jeg ikke på transcendental meditation. Jeg tænker over på denne sunde meditation, hvor vi giver os den nødvendige tid til at tænke over det, måske også når vi arbejder i haven eller andre ting, meditere over det, vi har læst. For meditation er for sjælen, hvad fordøjende mad er for kroppen. Vi må glæde os over ordet, og således meditere over det. Mange opfordringer her fra Guds ord. Salme kapitel 1, vers 2-3. Salme, den fantastiske salme, kapitel 119. Fra alle disse vers, som står her på skærmen, hvis nogle af jer ønsker at meditere over dem. Nummer 4, og den sidste her er, hvis vi skal have sejr over Satans anordninger, så må vi bruge Guds ord. Hvis vi ikke kender Guds ord, hvis vi ikke er blevet gjort kendt med disse våben, som er blevet gjort tilgængelige for os, så er vi jo heller ikke i stand til at forsvare os. Og kampen, som sagt, kære venner, jeg ønsker ikke at træde nogen over tæerne, men kampen foregår non-stop. Selv mens vi sover, har faktisk Satan mulighed for at angribe os på forskellige vis. Gennem vores tanker, gennem drømme, gør os urolige, så vi sover dårligt, og andre forskellige teknikker. Så disse våben, som er blevet gjort os tilgængelige, skal læses, skal huskes, skal studeres, mediteres, og i sidste ende vil vi være i stand, og vi vil blive gjort i stand med Guds hjælp til at bruge dem. Vores sind må blive som en åndelig computer, mættet med skriften, ikke med Satans affald. Der er i stand til at anvende sandheden med det samme, når vi har brug for den. B. Helligånd vil bringe de tanker hen på de dele, vi har gjort til vores. Det er det, som Gud har lovet os. Og sige, Helligånd vil gøre os i stand til at bruge Guds ord i vores kamp mod djævlen og hans agentur. Han vil gøre os opmærksomme på, når Satan bruger løgne til at hjælpe sin sag og forsøger at få os til at gå med ham. Og de, vi skal huske, at Satan også er i stand til at citere skriften, for han kender faktisk skriften bedre end vi gør. Så Satan er i allerhøjeste grad bekendt med disse våben, som Gud har gjort tilgængelige for os. Så en af de bedste metoder, som Satan har, det er netop at bruge Guds våben, egne våben, imod os. For hvis vi forestiller os, at Satan slet ikke rører Bibelen, at Satan vil slet ikke nævne noget som helst fra Bibelen, at Satan vil slet ikke blande sig i den kristne verden, så tager vi gruelig fejl, fordi det gør han. Og det er et emne for sig. Og her til sidst kommer nogle advarsler for vores liv. For jeg ønsker, at denne præsentation skal være både ikke skræmmende, i den forstand, at vi skal skræmmes fra vores sanser, men det skal være opvækkende. For det er min erfaring, at mange af os sover stadigvæk i vores hyggelige lille komfortboble og tror, at fordi vi stadigvæk har penge på kontoren, så er alt, som det skal være, og derfor fortsætter vi, som vi plejer, som vi tror, verden nu skal være efter vores eget for godt befindende, og glemmer tit, at verden er under en stor kollaps.
katastrofer, krig og alt, hvad der foregår i verden, men ikke desto mindre den største krig, som foregår lige nu, kampen om dit og mit sind, foregår i det øjeblik her, mens jeg forsøger at præsentere det her. Gud, den første, er, at lover kun at beskytte os, når vi er lydige mod ham. Kun beskytter os, når vi er lydige mod ham. Selvom mange gange kan vi sige igennem vores liv, at selvom vi mange gange har været ulydige, og alligevel så har Gud i sin nåde og kærlighed beskyttet os, bevaret os fra ulykker, fra død og ødelæggelse, katastrofer, fordi Gud har ønsket i sidste ende at give os alle mulige muligheder gjort tilgængelige, for at vi kan vende om. Men hvis vi tabliger vores vej, hvis vi vælger det vi tror er vores egen vilje, er Gud ikke forpligtet til at tage sig af os. For Gud er det, som er blevet sagt, en gentleman. Han er kærlighedens Gud, retfærdighedens Gud. Han tvinger ikke, han presser ikke, han manipulerer ikke. Han ønsker på ingen måde at bringe os i en tilstand, hvor vi har ikke andre valg end at vælge Gud af frygt for konsekvenser, eller fordi vi er tvunget til det. Nej, det er Satan og hans agenturs teknik. Dernæst, vi må tage hele skriften i betragtning og sammenligne åndelige ting med åndelige, så vi ikke bliver ofre for falske lærdomme og idéer. Vi må have en forståelse for skriften, af skriften, hvis vi skal opdage løgne og besejre dem. Og vi må også være meget forsigtige med, at vi ikke omfavner løgn for sandhed. Og det er faktisk nok den aller vigtigste, helt fundamental grundlæggende. For jeg kunne jo stå her og holde mange forskellige præsentationer omkring mange spændende emner i Bibelen, profetier. Vi har programmer her på Light Channel TV. Vi har startet en ny serie om Gud vil en gang om ugen, så laver vi en profetisk spotlight, hvor vi gennemgår nogle af tidens tegn set i Bibelens lys. Men i sidste ende, så hverken dig eller mig vil tage imod disse præsentationer, med mindre vi er blevet enige på forhånd, at vores udgangspunkt er en standard uden for os selv. At vi har en fællesnævner, at vi har en universel sandhed, som er foruddefineret og som fortæller os, at det er sådan, din og min virkelighed er og bliver forklaret. Så vi må være klar over, at en del af Satans krig er at forvandle og forveksle i din og min virkelighed sandheden med løgnen. Det er det, bedraget går ud på. Og det er derfor desværre selvfølgelig, at de fleste mennesker slet ikke klar over, at de er blevet bedraget. Så hvilke konklusioner kan vi træffe fra denne præsentation? Bruger vi daglig tid til at læse Guds ord? Mediterer vi over Guds ord, over ordet, så det kan synke ned i vores hjerte, i vores sind? Har vi en metode til at lære udenad, hvorved vi lærer det, og også kan huske det? Igen, det vi kommer til at huske, kommer til at være de våben, som Gud har gjort tilgængelige, men som vi har brug for at blive trænet og tage med os. Og Helligånden vil hjælpe os til at huske og svinge svært, når vi har brug for at gøre det for at vinde kampen. Det er lige så meget din og min kamp. Det er Guds kamp, men det er lige så meget din og min kamp. Som en soldat, som Guds soldater, burde vi stå i fællesskab og kæmpe den store strid, den gode kamp. Våben er gjort tilgængelig. Krigen er i fuld gang.
Vi er blevet fortalt, hvordan krigen opstod, hvorfor krigen raser. Vi er også blevet fortalt, hvordan krigen afslutter. Vi ved, hvem der sejrer i sidste ende. Så spørgsmålet er, hvilken side vælger du? For det er dit liv og mit liv viser. De handlinger, de beslutninger vi gør, de tanker vi har, viser tydeligt sit sprog. Hvilken side vi har valgt. Det er ikke ønsketænkning, der fører os til himlen. Mange mennesker, højst sandsynligt mange kristne, nok alle sammen igennem deres liv, har haft denne ønsketænkning. Det er godt, det er vigtigt at starte med ønsketænkning, men det er det, som fører efter ønsketænkning. Tager vi automatisk os selv i at tænke i Bibelen, når vi bliver fristet, når vi bliver angrebet, når vi bliver udsat for manipulation, når vi bliver udsat for angreb, tager vi os selv i automatisk at tænke og tage Bibelens våben, Guds våben, og kæmpe tilbage med Guds våben? Er vi i stand til at opdage løgne? Nok en af de mest komplekse, svære spørgsmål. Tror vi virkelig, at vi er altid i stand til at opdage løgne? Hvorfor er den kristne verden så splittet? Ikke engang vores egen trossamfund, ikke engang vores egne soldater er forenet. Det ser ud til, at vi hver især kæmper hver for sig, hver forhåbentlig ikke i sin retning. Er der nogen løgne lige nu i vores sind, som vi enten kender til, eller hvad så, hvis vi ikke kender til dem? Kender vi vores vilje med vores liv, og lever vi det? Glæder vi os over hans vilje med vores liv? Praktiserer vi løgne, eller fortæller vi altid sandheden? Kære venner, lad disse spørgsmål sænke sig i vores sind, og det er mit ønske og mit håb, at vi vil tage det med os i ugen, som kommer, i dagene, som kommer, og vi vil alvorligt meditere over disse ting. Tag det ikke fra mig. Det kommer ikke fra mig. Det kommer fra Gud. Jeg har gjort mit bedste til at lænke alle disse udtalelser, alle disse principper, alle disse spørgsmål til Bibelen. Det er ikke min våben. Det er ikke mig, der skal træne jer. Jeg er kun en fattig budbringer. Så må Gud hjælpe os til at tage det alvorligt i vores liv. Brug det hver eneste gang, når vi bliver angrebet. Ha det med i mente, ha det med i vores tanker. Glem ikke, at du er Guds soldat. At du er i fuld krig lige nu, mens vi taler. Indtil Jesus kommer snart igen. Derfor hermed fra Light Channel TV. Vi takker og ønsker jer en fortsat god uge. Tak for nu.